og Dagmar, vi er taget ud og købe julepynt, fordi Bertram han har corona, så han kan ikke være med til julehygge. Så vi køber noget til ham. Så vi køber noget til ham og til Jose. Prøv at se, det er sådan en... En masse, de kan lave. Vi skulle have lavet det hyggeligste i weekenden jo. Jeg synes altså, det er en lille bit smule synd for dem. Det er ikke plantpapir, det er julepapir. Nej, det er julegavepapir. Det er julegavepapir, ja. Men det, vi skal bruge, det er sådan noget glanspapir, som man kan klippe. Men prøv lige at tjekke engang. Det er det helt rigtige sted, vi er kommet, det er jeg sikker på. Det er sådan noget, man kan hænge på vinduerne. Ja, de er fint, ikke? Men prøv at se julemanden herovre. Ej, er der også fugle? Ja. Ej, er de søde. Og juletræer. Der er simpelthen langt ikke det, de ikke har. Og rensdyr. Der er simpelthen ikke det, de ikke har. Der er ikke noget, de ikke har. Nej, hvad? Nissehuer. Nissehuer, vi har masser af nissehuer. Den er mega lang. Eller hvad er det overhovedet? Det er tøj. Det er slet ikke. Det er en nissedragt. Det er en helt dragt. Ej, jeg tror faktisk, det er som har han har her. Sådan en sweater, ja. Ja. Det eller, tror jeg også. Var det ikke sådan en... Og der er forklæde. En nisse. Nej, en nisse. Små snemand. Lyskæder og alt muligt. Var det ikke en snemand på her? Jo, det tror jeg faktisk, han havde en... Med han var egentlig sådan en YouTube. Ja. Og se. En snemand. Og juletræ. Yeah. Se på det her juletræ, der er allerede pynt på. Det skal man ikke engang gøre. Smart. Det er det. Okay, så skal vi prøve at se den her om. Åh, der er en hund, der sidder i det. Ja. Har du set det? Hvorhen? Se. Se. Det er hundens halsterklæde. Ej, hvor er det fint. Skal vi købe nogle småkager til dem? Ja, ja, ja. Vi køber to. Karamelkiks. De her, de er store. Ja. Og dem her... Eller... Josefine kan ikke lide brune kager, var det ikke sådan? Nej. Var ikke det, hun ikke kunne lide? Jo, det er ikke det her. Det er ikke de her. Forfærdeligt. Men nu tager vi en af dem her. En af dem der. Et. Og se, der er store julekugler her også. Se, der de kan være søde, ja. Kan der ikke være mere i kurven? Næh, det vil nu ikke have. Så får vi ikke noget juletræ. Det kan være, vi bare skulle købe nogle graner. For at se de der julekugler. Åh, hvor de søde. Ja, det er sådan, så den kan få sådan en fin kappe på. Det er juledøgsen. Det er en julegrin. Ja. Åh, miau, miau, miau. Det er til hunde. Se, der er pynt her. Der er også en grå. Grå. Ja. Og limpistolen skal vi faktisk også have fundet frem, Dagmar. Den grå, den er råber. Ja, det gør den godt nok. Jeg havde håbet på, at de havde sådan en helt lille juletræ, som vi kunne tage med, men det var der ikke. Der er sådan nogle store nogle. Se, de drejer rundt deroppe. Det er slemt, den her. Det gør ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der gider tage vores varer. Så fik vi handlet lidt ind til de unge mennesker. Der har corona. Hvad som har jo. Så jeg ved, at Josefine hun ikke har noget julepynt. Så vi købte sådan nogle små kugler, så vi skal ud og plukke nogle grene til dem. En jule... Hvad hedder det? Jule, sådan en grydelag. Og så havde vi glanspapir. Det er lige præcis, som jeg huskede, vi havde købt noget. Så det får de med. Får de selvfølgelig også et kalenderlys. Og noget lige. Så er jeg nede i genbrug. Så fandt jeg de her super fine engle, som hun kan hænge på de grene. Og serviet. Er det ikke søde? Og nogle nisser. Så er der sådan et blandet julepynt her, som hun også kan bruge. Så er det sådan nogle gør-det-selv julemænd. De er søde. Så hun kan lave. Så fandt vi sådan et krus. Man skal have et julekrus, ikke? Og to julefigurer. Og så en julemandskop fra Gløgkompagniet. Og så i Netto, der havde de her små fine julestjerner. Og så fandt vi også den der med ham på kalken. Den kostede altså ikke meget. 5 kroner.
nede i genbrugsbutikken. Så skal de selvfølgelig have noget kage. De skal have noget æbleskiver, de skal have noget løbsteg, de skal have noget olie, de skal have noget brød. Nogle forskellige ting og sager. Men de er til test nu, og så når de kommer tilbage, så stiller jeg det her ud på trappen til dem, så kan de få det med. Det er sgu godt nok synd for dem, vi skulle rigtig hygge her i weekenden, men det bliver ikke. Sådan er det. Stærk, stærk børn. Og så kan man bare ikke høre det, men sikkert. Nej, det er rigtigt. Hej, Dagmar. Hej. Hej, nu skal vi have noget frokost. Ja. Dagmar, hun skal over testes i morgen igen. Og så kan du få lov, hvis du er heldig på mandag at komme i skole, ikke? Ja. Men jo, Dagmar siger, at det ser mærkeligt ud, når man ser på folk, der sidder med høretelefoner på og snakker og fortæller med og alt muligt. Fordi vi kan jo ikke høre, hvad de hører. Nej. Det er sjovt. Og så bliver jeg faktisk færdig med at pakke til de unge mennesker, der står i kø nede i testcenteret hernede. Jeg stiller det klar herude. Så er der lige en kylling chicken masala. Og så er der alt deres pyntegrej. Og pølser og pølsebrød pakket jeg også til dem, så de har lidt ekstra. Nogle boller. Så nu håber jeg snart, at de kommer. De er søde børn.